så er fars bil ved at køre ud af indkørslen. Og det var i hvert fald den, jeg godt kunne tænke mig. Og nu er de lige ved at torpedere min snebunker. Ej, og nu er det, de virkelig skal vise, hvad de er lavet af. Ja, det går sgu ikke så godt for tøsepigerne. Men nu klarer de den nok lige. Ja, op over den lille snebunke. Så ser vi lige, hvordan det går. Ja, ja, det er godt. Det går fint. Ja. Bakke. Jeg er i gang i, mand. Ja, det går meget godt. Det går meget godt. Og vi ser lige herovre. Ja, det er en lille snebunke, de lige har fået klaret der. Ja. Sådan, ja. Ja, så har vi fået trykket vores bunkeflad. Det er skide godt, Vikke. Ud af bilen, Karina, og guide. Så nu er den ved at være der. Prøv lige at se der. Det er godt. Kan I lige køre over den nogle gange, så er den helt væk? Den er på YouTube om lidt. 2 blondiner. Og en stor bil. En meget stor bil. Hej. Halleluja. Er du sindssygt en tur, mand. Nej. Svedt, mand. Det er da utroligt, mand. Nå ja, men sådan er det, når kvinder skal køre bil. Paul Dudal, færdig.com. Hej.